Hej så sammen og velkommen tilbage og velkommen til denne her video. I dag der skal vi filme en storytime, og det har jeg aldrig nogensinde filmet før, så jeg er sådan helt excited, og jeg elsker så storytime. Det er det mest hyggelige nogensinde, synes jeg. Så jeg ved ikke, om jeg kan leve op til det, fordi der sker ikke sådan vildt mange spændende ting i mit liv, så jeg tror, det er derfor, jeg ikke rigtig har lavet en storytime, og i hvert fald så kan jeg ikke huske tingene. Og undskyld, hvis jeg ser lidt træt ud i dag, eller hvis jeg virkelig er lidt træt, men jeg har været til min første mundtlige eksamen i dag, og det drænede rimelig meget min energi, fordi jeg bruger så meget energi på at være nervøs, tror jeg. I en eller anden grund, så er jeg mega træt, og jeg kunne bare sove i 100 år. Men jeg skal fortælle om dengang, jeg var i en tur i New York og var tæt på at besvime i Soho, og jeg var helt alene. Mutter selv alene. Jeg tror, jeg var i New York. Det er i 2014, så det vil jeg være 2 år siden, og det er selv det er helt sindssygt, by the way. Jeg kan slet ikke fatte det, for jeg føler, at jeg lige havde været i New York. Men mig og min mor, vi var i New York alene, fordi at, I ved, i stedet for at jeg blev konfirmeret, så fik jeg en tur til New York sammen med min mor. Og det var blevet sådan vores shoppedag. Vi havde tænkt, den her dag, der ville vi sætte af til at shoppe. Og derfor så tog vi selvfølgelig til Soho, fordi Soho, det er en af de bedste steder i New York, altså shoppe, fordi det er ligesom den der shoppinggade sted. Men det, der egentlig skete, det var, at vi kom til Soho. Det gjorde vi ved hjælp af sådan en turistbus, og det var mega fedt i Soho, faktisk. Der var bare mega mange butikker. Og by the way, New York, det var her, for jeg håber, I alle sammen kommer derhen. Jeg tror, vi allerede var derhenne siden kl. 10 om morgenen eller sådan noget. Og vi spiste morgenmad rigtig tidligt, fordi vi skulle afsted. Så vi spiste måske morgenmad sådan kl. 7 stykker. Og vi fik ikke særlig meget til morgenmad, fordi på vores hotel, der var ikke særlig god morgenmad. Man kunne få sådan lidt en bagel, som var rimelig tør, og så kunne du få lidt yoghurt. Ja. Det var ikke specielt godt morgenmad på vores hotel, men det var også fint nok, tænkte vi. Og da vi så kom hen i Soho, der var jo alle de her butikker. Mig og min mor, vi elsker at shoppe. Vi elsker virkelig meget at shoppe begge to, og vi bare sådan to shopaholics begge to. Så vi gik egentlig bare ind i en masse butikker, og hver gang vi havde været ind i en butik, så lå den næste butik lige ved siden af. Og samtidig så prøvede jeg rigtig meget tøj derinde, og det var så her varmt i Soho. Så begyndte klokken ligesom at nærme sig de der 1 stykker, og vi tænkte sådan, okay, vi er faktisk ved at være lidt sultne nu, fordi vi fik måneder allerede ved 7-tiden eller sådan noget, og vi ville finde noget mad. Men det var ligesom om Soho, det var rene butikker. Jeg var bare helt opslugt det her, fordi I ved, det er bare en shopaholics drøm at komme til et sted, hvor alle de butikker, de gerne vil ind i, står på række. Så jeg var sådan lidt mor, det er lige meget, vi behøver ikke mad lige nu. Så vi blev bare lige ved med at gå ind i butikker og så videre, og så tænkte vi, at hvis vi finder noget på vejen, så kan vi jo bare tage noget mad der. Men vi fandt ikke noget på vejen. Der kom virkelig ikke noget mad. Så lige pludselig begyndte klokken sådan at nærme sig 5, og vi tænkte, nu var vi faktisk rigtig sultne. Mission mad. Den gik ligesom i gang. Så vi lavede frem og tilbage på Soho, vi begyndte at gå lidt tilbage af. Der var ikke nogen madbutikker overhovedet. Vi begyndte at gå lidt den anden vej. Der var heller ikke madbutikker overhovedet. Vi begyndte egentlig bare at give lige så stille op, og vi tænkte, der er ikke noget mad. Vi kom forbi Brandy Millwood, kan jeg huske, og min mor, hun var sådan, behøves vi virkelig at gå derind, fordi hun var så tæt på dehydrering, og jeg tænkte sådan, vi behøves ikke, men jeg vil egentlig meget gerne derind. Så vi gik så ind i Brandy Millwood, og jeg kan huske, at vi var derinde i 5 minutter eller sådan noget, hvor jeg havde fundet en trøje. Jeg tror måske kun det var 2 minutter, og så sagde min mor, at det her, det kunne hun ikke længere, hun ville ud herfra, for hun kunne ikke være der længere. Hvor jeg så tænkte, fuck. Og så siger min mor så, at hun ville gå nu, for hun kunne ikke være der. Så vidt jeg husker, så begyndte hun at ryste, og hun var bare egentlig rigtig bleg, og hun ville egentlig bare gerne ud herfra, fordi nu havde hun det ikke særlig godt længere. Hun skulle virkelig bare have noget mad og vand. Hvor jeg var sådan lidt, altså nu er vi gået herind, så jeg ville egentlig gerne se i butikken. Så vi aftalte så, at min mor hun gik ud for at finde noget mad til os. Og jeg stod der alene i New York, og jeg havde jo ikke sat noget roaming til eller noget som helst, så jeg kunne ikke rigtig komme i kontakt med min mor. Og jeg vidste, at hun ikke havde noget strøm på sin mobil, og jeg stod bare lidt der. Skal jeg gå med hende eller sådan noget? Men hun var så hurtig ude af butikken. Jeg sad og hængte mine ting på plads, og jeg så gik ud og kiggede, så hun bare vendte. Og jeg tænkte, fuck, jeg skal ikke dø i Soho. Eller det er jo rimelig værdigt sted, men jeg tænkte bare, jeg skal ikke dø nu. Og jeg gik og kiggede lidt i Brandy Millwood, så tænkte jeg egentlig bare, min mor, hun er gået nu, og jeg står alene i Soho i fucking New York. New York er, undskyld jeg bander, men er pisse langt væk fra Danmark. Og jeg tænkte bare, jeg kommer ikke hjem herfra. Jeg er nødt til at finde en taxi og, eller gå hjem fra New York. Og så tænkte jeg, jeg skulle herfra. Jeg var virkelig svimmel, og jeg begyndte bare at se sløret. Og jeg kunne bare huske, at jeg havde den sygeste hovedpine og alt muligt. Det der skete, det var, at lille 13-14-årige Clara, hun gik meget i panik. Jeg tror, det jeg var allermest bange for, det var, at min mor var besvimlet et eller andet sted. Fordi jeg vidste, at det var, hun gik ud af butikken. Jeg kunne se på hende, hun havde det virkelig godt. Og hun skulle bare have noget mad i en fart. Så jeg var egentlig herrebekymret for min mor, og jeg kunne ikke komme i kontakt med hende. Så jeg gik egentlig bare ud og ledte efter hende på et tidspunkt. Jeg kan ikke huske hvornår, men jeg gik egentlig bare lidt frem og tilbage. Og så på et tidspunkt, så fandt jeg hende så endelig. Hun var heldigvis ikke død. Jeg var heller ikke død. Vi gik bare ind og fandt et eller andet random sted. Det var et rigtig ulækkert sted, men vi skulle have noget mad, fordi vi var så tæt på at dø. Så jeg tror bare, vi fik en pizza slice og en sodavand eller et eller andet. Det var det. Det var egentlig bare, at vi skulle bare have noget mad, og der var ikke nogen bord fri. Så vi satte os bare hen ved sådan en eller anden New Yorker, og vi tænkte bare, det er meget. Vi sætter os bare ved hans bord, og så må vi bare sidde her
spise. Og han kiggede bare så mærkeligt på os, men vi var sådan, vi var bare så fucking ligeglade. Men det var egentlig bare en historie, hvor jeg var rimelig tæt på besvimelse i Soho sammen med min mor. Et tip for mig. Aldrig tage til Soho uden at spise noget i så mange timer, fordi det kan man ikke. Men ja, det var egentlig bare min lille storytime, min første storytime nogensinde. Så jeg må rigtig gerne like eller skrive en kommentar, hvis I synes, der skal komme flere storytimes. Men ja, det var egentlig bare den video, så jeg håber rigtig meget, I kunne lide den. Og så ses vi i næste video. Hej hej!